til den her video. Det her det bliver en musical vlog. Ja, så vi skal have jer med på musical-ugen på SE 2024 til Frelsens Flod. Sådan her til torvet inden. Rigtig kedeligt og gråt. Og så går vi videre til mormors. Der er også virkelig kedeligt og trist. Hej Laura, hej. Hvad laver vi her? Jeg syr. Og hvor er du henne? Hvad er du? Jeg er kostymer. Men jeg gider ikke, og den her symaskine er træls, det er stoft irriterende. Og jeg syr en hvad hedder det sådan? Elefanthue. Elefanthue, jeg kan ikke Til dansede snø. Ja. Hvad laver du, Albert Liv? Jeg sidder lige og syr et par bukser. Ja. Ja. Smukt. Ja. Til hvad? Til danserne. Smukt. Hvad laver du, kontordame? Jeg er kontordame her. Og holder styr på banden. Smukt. Hvad laver vi, Marie? Jeg er i gang med at finde det hemmelige politis tøj. Ja, spændende. Så nu er jeg selv klædt ud som det. Så det er de skjorter, vi overvejer. Ah, smukt. Sådan her ser handel simpelthen ud. Folk er i fuld gang med at stille op. Og vi har bare alle gutterne, og så har vi Caroline Abildgaard. Jeg kan ikke zoome ind. Staying strong. Caroline Abildgaard. Man kan slet ikke se det. Men det er Smukt. godt. Hej venner. Hvad laver I? Vi er i gang med at lave sådan et Facebook-opslag. Hvad har I? Vi har julemarked. Nå. Julestue. Ja. Hvorfor hedder det det? Fordi det ikke er så lidt stort. Smukt. Den har lagt en lort. Nå. Ej. Nu tror jeg, vi er ankommet til julemarkedet. Ja, ej, det dufter godt her. Hej Tilde. Ej, hvor ser det flot ud. Så hvad er det egentlig, vi burde lave lige nu? Vi burde finde skjorter til muslimske mænd, som vi kan sy om. Men det gider vi ikke. Nej. Hej girls. Hvad laver I? Papier-mâché. Og hvad er I på? Kulisser. Vi skal lave 3 til scenen. Wow. Er det godt? Ej, og de har farvet julefarver. Byg selv klar. Club sandwich. Og ristaffel. Ej, hvor det er froderen. Nej, det er Det er bare frøder nu, ikke? Det er virkelig froderen. Ja. Hej Plov. Hej. Går det godt? Ja, det går godt. Dejligt. Nu kigger vi ind til dig. Ja, velkommen. Jeg går. Hvad laver I? Der er ikke så god stemning, tror jeg. Det er ikke sådan... Man kan ikke med det, altså. Der er lidt krise herovre. Ja, der er ikke så god stemning. Jeg tror, vi smutter. Go Magnus! Ja, Magnus! Okay, nu har vi simpelthen Birte, der står for budskabet. Hvad synes du er det vigtigste budskab? Ej, den der ned. Ja. Og der er jo mange pointer i den her musical, synes jeg. Men en af de vigtigste er at sætte fokus på forfulgte kristne rundt omkring i verden. Dem er der mange af. Og en anden meget vigtig pointe, det er at fortælle, at der også er rigtig mange mennesker ude i verden, som ikke har hørt om Jesus. Dem, som man kalder de unåede. Hvordan skal de få lært Jesus at kende, når der aldrig bliver fortalt om det, de aldrig hører om det. Så det er 2 meget vigtige pointer i musicalen. Mange tak. Woo! Hvad laver vi nu? Vi besøger senere kulisser. Nemlig. Man kan få Timberlands til babyer. Man kan få... Vi laver faktisk ikke noget vigtigt andet. Ikke noget vigtigt andet. Vi er på varm kakao-mission nu. Ja, og hvis Borg siger, at vi ikke må tage noget, så tager vi noget alligevel. Du havde lige tændt den. Der var ikke nogen mennesker, så det er endnu mere Så perfekt. det er jo bare perfekt. Hvad er I gang med at lave, piger? Til træet? Ja, vi har et kæmpe træ. Wow, et flot træ, piger. Der vil være tombola og salg af juledekorationer. Og gigantdatteri og salg af diverse spiselige lækkerier. Og hvad skal du sige, Laura? Jeg skal filme. Nå. Noget kakao. Ej, hvor hyggeligt. Så det er ikke til os, kakaoen? Nej, Ej, tis. Vi har også fået. I er god.
Hvad synes I om torvet? Det er så hygge. Ja. Mega fedt. Ja. Er I glade for at have valgt skuespillere? Ja. Der er nogen, der kysser derhen. Var det? Så kan man være alt. Okay, nu. Hej, velkommen til dag 2. Nej, de kører! Hej alle sammen, og velkommen til dag 2 af musical. Så jeg har lige sagt, at du klarede det godt. Status er, at Laura lige fik lov til. Og nu prøver hun at lade som om intet sker. Altså, hvad er det, du laver? Så laver bukser. Virkelig god. Skal vi ikke lige appreciate det? Jeg tror, jeg har lavet mest af os 3 mennesker, der står her. Ja, det tror jeg også. For jeg er islamist, jeg skal dræbe dem. Jeg er en kristen dræber. I kan også se det, jeg har lavet. Det har jeg brugt en time på, det her. Så. Nu kommer jeg med på torvet og ser, hvad der foregår. Sidst, hvor er danserne henne? Hygger vi Bertram? Ja. Hygger vi Bertram? Ja. Det er et sjældent syn, det der. Man ser aldrig Bertram blade. Det er fuldstændig vanvittigt, jeg har fået det på kamera. Danserne var inde i hallen. Jeg tror godt, så kan lide det. Hvad er I i gang med at lave? Sæt scenetæpper op til scenen. Crazy shit. Hvad laver du? Jeg filmer til mig og Lauras YouTube-kanal. Like og subscribe. Subscribe. Hvad er det, I laver? Hvad skal I lave? Jeg laver en væg til Undergrundskirken. En væg. Ja. Så er der lidt bedre stemning i dag. Ja. Okay, godt. Vi er lige nu i gang. Hvor er jeres tredje makker henne? En kys med kongen. Hvad? Man. Hvad render I rundt og laver? Jeg har 2 turtelduer. Vi skal bygge et bord, der også er en købmandsdisk. En ja. Ja. Hvad laver du, Storm? Hjælper du bare Karoline i det mentale? Han er min lærling. Nej. Du var der pæntegningen. Hvad laver du så i dag? Han er deroppe. Ja, jeg har jo væk til dig. Er I også med til videodagbog? Nå, man kan... Her står vi med... Jeg hedder Tom. Jeg hedder Anders. Ja, og hvad er I på i den her uge? Vi er jo på julemark. Er det godt? Det er ikke godt. Skal folk komme på fredag og lørdag? Ja, selvfølgelig skal I komme. Kan I godt styre alle de der børn? Ja. Ja, det er klart. Det går faktisk ok. Har I nogle endelige kommentarer? Altså, tag julestemningen med herned. Vi har lidt at dele ud af, men man kan ikke have plads til med. Der er altid plads til det. Tak. Hvad laver I? Jeg klipper papir. Nu skal vi op og sove. Godnat. Sov godt. Ja, det gør jeg ikke. Det er sådan her, det ser ud. Meget farligt. Nej. Også i fængsel. Gør de det godt? Gør de det godt? Det er ikke kvantitet, det er kvalitet. Det er det nemlig. Det er godt sagt. Simpelthen. Hvem var det, der var derinde? Det var simpelthen Brammings mandskor. Og hvad lavede de her? Jamen, vi troede, at de skulle noget hyggeligt og rigtig kaffepause og sådan noget. Nej, det er kaffepause fra en begravelse. Så deres korleder. Han har været, Korleder. han har været medlem i 23 år. Nej, hvor sørgeligt. Men du huskede jo. Jo, den der. Nej. Nu ser vi Karoline i hendes naturlige habitat. Wonderboy. Med alle drikkene. Dag 2. Nej, de kører! It's beginning to look a lot like... Vi har lige meeting, kostyme-meeting i genbruget. Men vi kom Og vi nåede med. De var ved at køre fra. Nej, det var fordi I ikke kom. Ja, og Ida, hun er så, kalder man det ansvar? At hun simpelthen har fået lov til at få indkøbslisten. Jamen, det gider jeg ikke have. Vi har købt meget. Ja, som om det er lidt sjovere at købe tøj, når det ikke er sine egne penge, man bruger. Meget. Men der er en mere gennembrug, vi skal nå i. Ja, one more to go. Everywhere you go, take a look in the 5 and 10. Der er julestemning i Røde Kors. Om der er. Glamour, blonde,
glamour, diplomat. With candy canes and silver lanes aglow. Det der sker, det er, at folk er tilbage, fra genbrug. Ja, men nu er de i gang med scene 9, så jeg kommer tilbage i scene 10. Ups, jeg er lidt trætte. Men i stedet tog hun bare hendes venner. Hun var i tid og andet. Så, nu filmer du. Så bløder de her. Nej, det er bare det hjerte. Hvor? Hej alle sammen, og velkommen til Albertes vlog. Og der er nogle dejlige piger, der sidder herovre og syr. Og Laura, skulle du med videre, eller hvad? Jeg skal ligesom lave et kostume til Jesper. Den er sød. Se. Hvad laver I? Ej, for ikke Ja. Nu skal jeg videre. Det ved jeg ikke. Jeg synes, det er lidt akavet. Hvis jeg skal være helt ærlig. Vi droppede øvningen. Vi kunne ikke mere. Donuts. Der er donuts til kaffe. Nej, hvor er det froderen, hvor er det froderen. Er vi glade, Victor? Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg kan ikke se noget. I dag skal vi spise kun donuts i 24 timer. Så følg med. Hov, det er faktisk nu, den begynder at filme. Ida, jeg tror, du har... Ida er lige i gang med at filme nu, og vi ved ikke helt, om hun er god til det her. Men nu er jeg i gang med at prøve at sy den her krav sammen, som Sara lige har prøvet sådan 4 gange at sy sammen. Men det gider ikke virke for hende, så nu prøver jeg at se, om jeg kan, og det er virkelig synd for hende faktisk. Og du gør det sikkert bare, for at du skal sy, altså. Jeg spyttede bare. Over i... Munis. Storm. Hvad laver du? Skruer lige det sidste sammen til en bod. Sådan, men hvor er Karoline henne? Nej. Savner du Karoline? Det her, det er mosaikvinduer. Virkelig flat. Det er virkelig wow. Smash. Og vi er i gang med vores anden mur. Det er virkelig flat. Wow. Er det jer, der har lavet det der? Nej, det er nogle andre piger. Jeg ved, om der er kommet donuts. Det er der. Men jeg tror, de kommer herover. Eller det ved jeg ikke. Hvad fuck er det for en streg? Det var taget den forkerte. Nå. Se hvor glade de er. Ja, det har vi. Beginning to look a lot like Har vi det godt, Plov? Er der bedre stemning i dag? Var det ikke god stemning i går? Ikke med dem. Var det ikke godt? Kæft, du er god, Pelle. Nå. Vi har lavet Ja, proces. Ja, vi gør til hej. Jeg føler hver gang, jeg filmer mig her hænderne nede i landet. Hvad har du lavet, Håkon? Jeg har lavet bolsjer sammen med Brix. Vis lige dine hænder. Hvad for en smag er det? Sådan lidt. Det ved jeg faktisk ikke. Men vi har lavet noget gul og noget blå. Nej, gul og grøn. Og så er vi sådan stået rundt om hinanden. Og så er det ret froderen. Jeg er 10 ud af 10. Sindssygt. Hej. Hej. Velkommen til dag 3 på Musical. Ja, hvad har du gang med? Godmorgen. Jeg tror, jeg går i gang med at lave de der Vi er lige med. dragter. Jeg har en scene. Velkommen, islamist. Yes. Broderen. Det har jeg. Hvad laver I, piger? Vi øver make-up. Og prøv at se, hvor tydeligt det er på liv. Vi vil lige se Joe. Vi skal lige i noget lys. Ej, det er faktisk ikke så tydeligt på kameraet. Vi står i lyset, piger. Wow. Så er vi jo orange. Ej, det er virkelig godt lagt, Her det er her, det piger. godt, faktisk. Torvet er begyndt at ligne, ja, det ved jeg ikke, noget jul. toys in every store. Vi bliver lille. Så But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own. Hvad render I rundt og laver? Hvorhen? Nå. Jeg er alene. Ej, det er cute. Og med lyskæder? Ja. Yes. Er det fedt? Det er fint, ikke? Ja, det er fint. Hvad er det her, Karl? Det er et julebarometer. Ja. Så kan du lægge næsungen ind, så julestemning du er i. Ej, hvor fed. Hvad laver Er I bange for os som konkurrenter? Nej, hvad laver du overhovedet? Vi er YouTubers. Hvem er du? Ja, vi er YouTubers. Nå. Hvad er kommentarerne til i dag, piger? Og Valdemar? Det er en god dag. Outfit of the day, Laura. Sådan Ferrari skulle ved tykkere lag. Men mere bronze. Jeg har ikke bronze. Og skoene igen. Stilet. Det er jo Ferrari. Ja, stilet sovnebo, siger jeg bare. Ja, jeg er Mikkel.
Mikkel, hvad laver du den her uge? Jeg laver lyd. Er det godt? Det er godt. Indtil videre. Hvad skal I så lave under musicalen? Skal I sidde her? Jeg skal sidde nede ved det. Hallo? Ja. On your own front door. Den filmet. Hey guys. Vi er i gang med at få lavet noget af det her, så vi får styr på ting og sager. Så det skal vel være i gang. Vi er meget presset lige nu. Der er lidt pressestemning. Ja, og det er lidt presset. Nej, det går godt. Det går godt. Der er lidt forskellige meninger her, men det... Jeg synes også, det går godt, men vi skal bare lige have styr på alle tingene. Ja, Hvad siger du? rimelig stilet. Hvad kalder du? Hvad siger vi så? Filmer du? Jeg prøver lige en hijab. Vi er lige gang med at se, hvordan vi skal klippe den her. Det er faktisk en t-shirt. Ja, welcome back guys. Nu har vi fået lavet en hijab. Det er jo ikke det, vi har mere. Og sådan her blev det endelige resultat. A pair of hop-along boots and a pistol that chooses the waisted bonnet. Hej igen. Hej Andrea. Her kan I se. Er det godt med? Jeg ved ikke, hvad det her er. Det er i hvert fald ikke falafler. Hej Jesper. Har du fået penge for det her i dag? Nej. Nå. Skoene er fra Zalando. Bukserne er fra Kina. Yes. Ja, Magnus! Nå, nu er vi på vej over i Stavs lille værk i Danmark. Prøv at gøre det. Ja, ja. Og så gør vi det ind i din mund, og så åbner vi noget sådan her. Welcome! Nu står vi i... Kan man også zoome ud? Hej. Ja, godt. Prøv at se det her mesterværk. Altså, man kan se kvaliteten i det, ikke også? Wow! Ej, det er så smukt. Og her ser vi også en smuk. Yes, her. Okay, det var. Hvor er det sejt lavet. Ej, og her har vi lyden. Og han er den mand, der laver mest derovre, det ved jeg. Hvad har du lavet? Jeg har lige ligget 2 timer til TikTok inde i sofaen. Så vi kan se her. Så drikker jeg kakao herovre i Plovs værksted. Jeg er så dårlig til at filme, jeg kan. Laura har sagt, at jeg er dårlig til at filme. Det var det, vi havde på værkstedet i dag. Skal I ikke lægge den ned? Skal I ikke lægge den ned først? Hvad synes vi om musical indtil videre? Jeg vil sige, det er 9 ud af 10, fordi man bliver træt, men det er ret fedt, fordi man ikke laver skole. Ja. Hvad siger du? Det samme. Jeg er meget enig. Hvad med dig, Anders? Rate 1 til 10. 1 til 10. 10 10 ud af 10. Okay. I må godt snakke. Det kamera er langt oppe i røven, mand. Okay, hvad har du lige fået tildelt? Jeg har simpelthen fået tildelt en ny statist. Så nu er jeg med i en mere af Saras scener. Ja. Dolls that'll talk and we'll go for a walk. Hvad laver vi? Vi er islamisterne. Og vi er backstage. Backstage til islamisterne. Jo. Ja, så det er de her, jeg arbejder med. Og se, herude. Jo. Herude har vi så... Kan vi godt lide musicalen? Ja, det er sygt fedt. Jeg har ikke set det. Skål! Hej Kendal. Hej, jeg hedder Kendal. Så har vi lige fra største hjørning. Nej, jeg er bedre. Det skal vi gøre, hvis nu. Hej Ida. Status det er, at vi har fået min pistol farvet blå. Nej, sort i stedet for blå. Vi kan stadig se her, den er blå. Men vi har fået taget lyden fra den også, fordi det måtte den ikke. Den er ikke så fed længere. Men jeg synes stadigvæk, den er ret stilet. Stop budskabet, jeg skal banke det i hovedet på dig. Abonner. Subscribe! Hvad synes du om dit dansekostyme? Jeg synes, den er meget kort. Men den er meget fin. Ja. Så. Det er mood for
resten af dagen. Ja. And mom and dad can hardly wait for school to start.